Okay, Kai. Nu skal jeg prøve at forklare, hvad det er, jeg ikke forstår. Der er mange ting, jeg ikke forstår, men det her, det er da helt galt. Det her relæ her, det er fra den gamle Europa. Det var starterrelæet. Du kan se, det er mærket op. Batteri. Den er rød, den går til batteriet. Hvis man sætter det der, og man går på det her med multimeteret, plus og minus, så er der ingen hul igennem. Jeg har koblet lyd på multimeteret, du kan høre her. Så man kan følge med i, hvad der sker, ikke? Godt. Her. Plus og minus. Der er ingen hul igennem. Hvis man så lægger plus på her, den der skal forbindes med batteriet, med den tykke. Og den her går videre til starterrelæet og til strøm til flyet i det hele taget. Hvad skal man så lægge på den der, for at få den til at trække til? Stel. Man kan høre, den siger klik, og multimeter, det piver. Altså, der er strøm igennem. Alle er glade. Godt. Det kan jeg godt forstå. Det sætter vi lige her. Så det relæ, som jeg har brugt på flyet her. Det er et Denso-relæ, ganske udmærket. Lad os prøve at gøre det samme med det. Vi går på her. Der er ikke hul igennem. Det er lukket. Vi trækker den her op til stel, eller op til plus, og så lægger vi stel på her. Der sker ingenting. Og hvis vi gør den anden side, der sker heller ingenting. Men hvis vi sætter stel til huset, eller plus til huset, så lukker den op. Og det forstår jeg bare ikke. Det fatter jeg simpelthen ikke.